som lille virgin. Henrik og Himberg Brutrup har sin egen stil. Han sover altid med skruerne på. Han ved, hvordan det skal gøres. Han ved, hvordan den skal slås. Er I klar? Da skreg hun som en ørn. En, to, tre. Nej, det var I seje til. Altså, så må man godt lige klappe guldlok, som er ved at få det helt vildt varmt inden hånd. Bravo! Så må I godt lige lave den her. Tak, tak. Og så lister man, fordi den lille ged er virkelig, virkelig bange for trold. Den mindste ged, den listede over broen. Men trolden hørte straks, der listede nogen. Han råbte højt af den lille ged, som faktisk både blev bange og temmelig ked. Han råbte: Hvem er det? Hvem er det nu, der tramper på min bro? Hvem er det? Hvem er det, der har så sure sko? Og trolden han sprang op på broen, råbte: Stop! Man bruger bare stille krop, for det er virkelig ulækkert. Altså, han har bussemænd og alt muligt på sig, tror jeg. Egon cykler op, og Egon cykler ned. Han cykler, og han cykler rundt i en uendelighed. Egon cykler op, og Egon cykler ned. Han cykler rundt og rundt i ring, og ser en masse ting. Han møder bier, han møder orm, et cirkus, der er på jul. Han cykler rundt, finder på, han er nemlig cool. Er I klar? Temmelig cool. Er vi med i magasin? Okay, kom så, Thomas, så kører vi. God ture. Ja, vi går. Husk cykelhjelm. Kør forsigtigt. Og vi skal ud om den lille. Ja, I er med. Det er en sofa-cykel, vi kan godt være mange. Har I hørt om den der dreng, der boede i et skur? Med en handicappet hane som eneste vækkeur. Sammen med hans bedste venner, Oscar og Carl Emil, hervede han byen, gjorde alle folk til grin. Kravlede op i træets top, spiste skummernes pære op og lukkede af.